Artusa, hvorfor er du egentlig en kilde? Træt kommer hjem, kan jeg huske, en gang fra Stymfalusskoven. Middag var det, og varmt, og jagten havde fordoblet varmen. Jeg finder en flod, der rinder så tyst uden vivler, klar ned til bunden, hvor alle de små sten var til at tælle, alle som en. Jeg var engang en nymfe af dem, der bor i Arkea. Flittig som få til at løbe og jage i bjergenes skove. Flittig som få til at anbringe net og fange mit bytte. Skønt jeg aldrig forsøgte at blive beundret for skønhed, skønt jeg var stærk og atletisk, så mente man dog, jeg var dejlig. Ej, jeg har det så varmt lige nu. Jeg kan virkelig godt bade. Aritusa, hvor skal du hen? Aritusa. Hjælp! Du bliver fanget! Hjælp mig, Diana! Hvad fanden? Aritusa, kom her. Aritusa. Aritusa, der var du.